Så ryger jeg hensyn til beboerne. Jeg er slet ikke åben. Men nej, hvorfor kan du ikke til det her kanal? Jamen, det kan se. Jeg er kommet, jeg er kommet. Nu spiser vi tanden. Ja, i hvert fald. Strømmen er kommet. Det er noget med at lade vinduerne være, venner. Det går ikke. Så er der strøm, hvis I åbner vinduet. Så når I ikke gider mere, så åbner I bare vinduerne. Okay. Vi skal have en lille kiss me honey, og der har vi vægten på venstre ben. Det er jo frygtelig larm, det her. Det synes vi ikke. Jeg prøver lige at skrue ned her. Ja, det hjalp, ikke? Det er godt. Du også kunne holde ud og høre sig selv. Vægten er venstre, så siger vi kig, kig, trampe, og kig, kig og trampe. Det prøver vi lige. Jo, det får vi igen. Ja, vægten op på venstre, kig fremad, kig til siden, og tramp. 1, 2, 3 og 4. Det tager vi lige igen. Vægten er venstre, 7, 8, frem til siden, tramp, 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 frem til siden, og tramp, tramp, tramp. Var det bedre? Ja. Men så kan det være, at han venter. Vi kan ikke have, at han venter heller. Vi prøver det lige igen. 7, 8, spark, spark, tramp, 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 frem til siden, og tramp, tramp, tramp. Så skal vi sætter det næste på. Så går vi frem på højre, krydser lidt ud og slår på låret, og ud på den anden og slår på låret. Den siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Så I det? Jeg rykker herover i den rum her. Jeg går frem på højre. 7, 8. Højre, venstre, højre, venstre. Højre, venstre, højre, venstre. Det sætter vi lige på det første. De der spark. 7, 8. Frem til siden. Frem, frem, frem. Frem til siden. Frem, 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 frem. Og højre, venstre, højre, venstre, højre, venstre. Der er venstre. Var I med? Skal I stå og slå sig? Ja, ellers er der ikke noget ved det. Men I må ikke slå så hårdt, så jeg blå mærker bag. Så får I ballade derhjemme. Frederik, hvordan holder du overhovedet øje med noget andet barn? Det kan også være. Hvad er der også bare en den er åben. Barnet er åben. Vægten var på venstre på helt forfra. 7, 8. Frem til side. Frem til side. Højre, venstre, højre, venstre, højre, venstre, højre, venstre. Så skal vi have sådan en vejne, som vi havde før, hvor vi sagde til siden, bag, til siden, støt til siden, bag, til siden, støt til. Det kan vi godt sætte på, ikke? Godt. Forfra hertil. 7, 8, frem til siden, frem til siden, højre, venstre, højre, venstre, højre, højre, venstre, til siden, bag, til siden, støt, siden, bag, til siden, støt. Så skal vi ud og hoppe. Så siger den, hop, hop, klap, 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 og ja. Det er rigtig godt. Det prøver vi lige. Vi tager herfra, vi går til højre. 7, side bag, 7, 8, side bag til side, støt til side bag. Så er det hop, et kvart, klap, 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 og det skal være ordentligt. Der skal være frit på der. Er det du går til? Men hvad er det, du går? Lyden er vigtig. Lyden er vigtig. Prøv at kigge her, vi tager det helt forfra. Det er det, der gør det sjovt at gå til lejlighed. Vægten var på venstre, helt forfra. 7, 8, frem til side, frem til side, højre, venstre, højre, venstre, højre, venstre, højre, til side bagved, side støt,
siden bag, så hopper du. Hop, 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 hop. Ja, så godt. Så prøv dernede af. Skal vi se, hvad vi gør. Væk og venstre. 7, 8. Frem til siden. Frem til siden. Højre, venstre, højre, venstre, højre, venstre. Til siden, siden, bag til siden. Siden, bag til siden. Hop, hop. Hop, hop. Er det musik? Det går skide godt. Det gør jeg. Det ligger på YouTube. Tusind tak. Direkte upload. Det var ikke det. Jamen, jeg har prøvet at se, hvad det er den der. Nej, det er ikke om du spiller den godt tilbage, kvinder. I er gået hjem. Skal vi prøve at se det? Prøv nu. Om der er så
klare linjer.